Gud Helligånd, vi beder dig, du som kender hver eneste af os helt til bunds, at du vil ransage os, at du vil kende os og se, om vi er på smertens vej og led os på evighedsvej. Amen. Det hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. En af farisæerne indbød Jesus til at spise hos sig, og han gik ind i farisæerens hus og tog plads ved bordet. Nu var der en kvinde, som levede i synd i den by. Da hun fik at vide, at han sad til bords i farisæerens hus, gik hun derhen med en alabaskrukke fuld af olie, stillede sig grædende bag ved hans fødder og begyndte at væde hans fødder med sine tårer og tørrede dem med sit hår. Og hun kyssede hans fødder og salvede dem med olien. Da farisæren, som havde indbudt ham, så det, tænkte han ved sig selv. Hvis den mand var profet, ville han vide, hvad det er for en slags kvinde, der rører ved ham, at det er en, der lever i synd. Jesus sagde da til ham, Simon, jeg har noget at sige dig. Han svarede, sig det, mester. En pengeudlåner havde to skyldnere. Den ene skyldte 500 denarer, den anden 50. Da de ikke havde noget at betale med, eftergav han dem begge deres gæld. Hvem af dem vil så elske ham mest? Simon svarede, den han eftergav mest, vil jeg tro. Jesus sagde, det har du ret i. Og vendt mod kvinden, sagde han til Simon, ser du denne kvinde? Jeg kom ind i dit hus, og du gav mig ikke vand til mine fødder, men hun har vædet mine fødder med sine tårer og tørret dem med sit hår. Du gav mig ikke noget kys, men hun er blevet ved med at kysse mine fødder, siden jeg kom herind. Du salvede ikke mit hoved med salve, men hun har salvet mine fødder med olie. Derfor siger jeg dig, hendes mange synder er tilgivet, siden hun har elsket meget. Den, der kun får lidt tilgivet, elsker kun lidt. Og han sagde til hende, dine synder er tilgivet. De andre ved bordet begyndte at tænke ved sig selv. Hvem er han, som en år tilgiver synder? Men han sagde til kvinden, din tro har frelst dig. Gå bort med fred. Amen. Forrige søndag, da vi var sammen her, der var vi inde på, at der var et gennemgående tema i teksterne til de fire søndage, 8. til 11. søndag efter Trinitatis, hvor i dag er den sidste. Temaet var de to veje, og det er også et gennemgående tema i dag. Ja, som en har gjort opmærksom på, så står det faktisk i indledningen til den første tekst, som Peter læste fra 5. Mosebog. Moses sagde til hele Israel, se, jeg stiller dig i dag over for livet og lykken, døden og ulykken. Og i de andre tekster, som vi også har lyttet til i dag, ja, der beskrives de to veje også. Hos profeten læser vi, Isaias læser vi et sted, for jeres planer er ikke mine planer, og jeres veje er ikke mine veje, siger Herren, for så højt som himlen er over jorden, er mine veje højt over jeres veje og mine planer. Hvad står der? Og mine planer over jeres planer, står der sikkert. I den gamle oversættelse, der stod der, til mine tanker er ikke jeres. Og det er det her med vore tanker, vi skal standse lidt ved til indledningen. Det er sådan, at vi kan have mange tanker. Tanker om os selv og om andre. Vi bedømmer, uden at tænke nærmere over det, hinanden i vores tanker. Og vi dømmer måske også hinanden i vores tanker. Og også selvom vi ikke sådan bevidst
prøver at læse og tyde hinandens tanker, ja, så sker det på det ubevidste plan. Vi kan måske slet ikke lade være at tænke, nej, tankerne, de kommer og de går, eller de flyver gennem hovedet på os, og vi tænker også mange tanker, vi egentlig helst slet ikke ville tænke. I vores tanker, der deler vi måske mennesker op i et hierarki. Der er gode, der er mindre gode, der er onde. Og sådan er det, hvis man ser en film for eksempel, ja, så er det altid som regel skurke og helte. Og sådan er det også, synes jeg, i nyhederne i tv, der er nogen, der er gode og nogen, der er onde. Og det, så finder man ligesom hurtigt ud af, hvem er det egentlig, at de vil dem, der laver de her tv-nyheder, at man skal holde med. Ja, man skal selvfølgelig holde med dem, der er gode, og det vil i dagens Danmark som regel sige, de er politisk korrekte. Jeg har noget at sige dig, siger Jesus til Simon. Der er en præst, der har sagt om den her sætning, at han har noget at sige mig, ikke bare de andre. Det Jesus vil sige til dig og mig, og giver os del i gennem sit ord, det er nemlig den visdom, der er højere end vores egne tanker, som profeten Esajas taler om. Og som Paulus skriver om et sted, om Guds visdom, at den er, hvad intet øje har set, og intet menneske hørt, og hvad der ikke er opstået i noget menneskes hjerte. Det, som Gud har beredt for dem, der elsker ham, det har Gud åbenbaret for os ved ånden. Det er altså noget, Gud har åbenbaret. Det er ikke noget, der kommer indefra, dybt fra os selv. Nej, det er noget, der kommer udefra. Det er noget, der kommer fra det, Gud siger os. Jeg har noget at sige dig, siger Jesus, til os i dag. Du kan måske opleve det, som du hører i teksterne, eller i prædikenen, eller som vi beder i bønderne, eller synger om i salmerne, som sagt til dig. Jeg er sikker på, at der er mange, der kender den erfaring fra den ene søndag til den anden. Det kan være nogle ransagende ord, noget, som du skal have talt ud med Gud og mennesker om i dit liv. Eller det kan være ord, som kommer til dig og giver dig den fred, der er over al forstand. Eller det kan være ord, som kan bære dig gennem de vanskeligheder, som du kæmper med netop nu, og ikke kender nogen udvej for. Men hvad så, hvis jeg ikke rigtig føler, at Jesus siger noget til mig? Så skal du vide, at det ikke er afgørende, hvor meget du føler i den ene eller anden situation. Det kan være søndag, hvor du føler, at det var lige til mig, som vi har været inde på, det der blev sagt. Og så kan der være andre søndag, hvor du ikke oplever det samme. Men det afgørende er, at du lytter og tager ordene til dig. For er det Bibelens ord, der forkyndes, så er det det ord, der står fast i himlen og på jorden, lige meget hvad vi føler eller ikke føler. Og så er det jo også ord, som vi må bygge vores liv på og holde fast ved. Men hvis nu vi forestiller os en gudstjeneste, hvor du bagefter siger, det her sagde mig ikke noget, og jeg kan faktisk ikke huske noget. Jeg kunne lige så godt være blevet derhjemme. Nej, det vil jeg ikke give dig ret i. I kender alle sammen det her udtryk med, at hukommelsen kan være som en si. Og jeg hørte engang en forklaring på det her. En god forklaring. For hvad sker der, hvis man hælder vand igennem en si?
Ja, så holder den ikke på vandet. Det forsvinder igen. Hukommelsen er som en si. Men der er alligevel sket noget med sien. Den er blevet vasket, den er blevet renset. Alt det støvede og beskidte, som måske var på den, det er væk. Det kan godt ske, at hukommelsen kan være som en si, men der sker alligevel noget, når vandet løber igennem sien. Det skal være vores trøst, og det her med hukommelsen, det kan være som en si, det er jeg sikker på, at der er flere her end mig, der kender til. Noget af det hænger nemlig sammen med alder. Det kom nærmere ind på nu. Men så er der noget andet, der også gør sig gældende, når vi hører Guds ord. Det er det, som vi også blev mindet om i den her salme, vi sang, at Gud kender os til bunds. Herre, du ransager mig og kender mig. Du ved, om jeg sidder eller står. På lang afstand er du klar over min tanke. Du har rede på, om jeg går eller ligger. Alle mine veje er du fortrolig med. Sådan læser vi eller beder vi i salme 139. Og jeg tror også, at nogen har ligesom oplevet det her, at Gud var der i den her situation. Og så er der andre situationer, vi ikke oplever det på samme måde, eller føler det på samme måde. Men Gud er jo den samme Gud, også selvom vi ikke føler det. Det må man også understrege her. Gud kender os til bunds, også selvom hukommelsen kan være som en si, og vi kan føle, at Gud ikke taler til os, eller vi får noget ud af det. Sådan kendte Jesus også synderinden, som vi hørte om i teksten. Og sådan kendte han Simon, som havde inviteret ham til middag. Kvinden, hun var ikke inviteret, men det var skik og brug i den jødiske kultur på den tid, at folk kunne komme ind og overvære samtalen mellem de religiøse ledere, mens de spiste. Og der er sikkert også, tænker jeg, været andre til stede, der ikke var inviteret, men som sad og lyttede til det, de talte om Jesus og de religiøse ledere. Men denne kvinde, der var en prostitueret, kommer ind i Simons hus, så var det virkelig grænseoverskridende. Ikke det, at hun ikke var inviteret, men at hun kom. Og det var også grænseoverskridende, det hun gjorde. Hun stillede sig grædende bag ved Jesu fødder. Og det var sådan dengang, at de lå til bords. De sad ikke, som vi gør. Og så vædede hun hans fødder med sine tårer og tørrede dem med sit hår. Og så kyssede hun også hans fødder og salvede dem med en kostbar olie, som hun havde med. Det er nok sådan for de fleste af os, at det betyder meget, hvad andre siger og mener og tænker om os. Menneskefrygt kalder vi det. Hvis denne kvinde kendte til menneskefrygt, så var der i hvert fald noget, der var stærkere i hende end menneskefrygten. Det var hendes kærlighed til Jesus. Hvor har hun fået den her kærlighed? Hun må have hørt om ham, eller måske hørt ham. Hans ord havde i hvert fald født et helt nyt liv i hende. Normalt så ville hun aldrig have våget sig ind i Simons hus, men nu måtte hun derhen, for Jesus var der. Derfor måtte hun derhen lige meget hvad. Simon og de andre gæster, de har sikkert været virkelig chokeret over det, der skete. For det var jo dybt pinligt. Hvordan vågede hun? Jeg kom til at tænke på en salme, som vi synger hver gang vi er sammen med nadver her.
Derfor beder jeg med tårer, led den ind i mine årer. Floden, som kan klipper vælte, floden, som kan isbjerg smelte, som kan blodskyld tvætte af. Den kærlighed, som vi synger om i Hil dig, frelser og forsoner, og som vi beder om må komme ind i vores liv, det var den kærlighed, der kom til syne i denne kvinde. Simon og de andre farisæer, der var til stede, de kendte ikke den her kærlighed eller tilgivelse, som der jo det dybest set er, og som kommer til udtryk i kærligheden. Den var ganske enkelt fremmed for dem, for de mente ikke, at de havde brug for den. Deres målestok, når det gjaldt deres eget og andres religiøse liv, var, hvor godt det lykkedes for dem at leve efter Guds bud. Jeg prøver på at ligesom bruge et billede, som jeg også tidligere har brugt, at Guds bud, det var som en stige for farisæerne, en stige, som de var på vej opad. De vidste godt, at de ikke var kommet helt op, men de sad trods alt et godt stykke oppe af denne stige. Og de var i hvert fald kommet meget længere end denne kvinde. Under dem, der sad nogen, der ikke var kommet så langt, og allernederst, ja, der var der nogen som kvinden, der faktisk slet ikke var begyndt at kravle op ad stigen. Sådan tænkte farisæerne. Når de sammenlignede deres eget liv med andres, så mente de, at de sad et godt stykke oppe på stigen. Det er bare det alvorlige ved de tanker, farisæerne havde om sig selv og om andre, at den stige, som de var på vej opad, at det var selvretfærdighedens stige, og den fører ikke til himlen. Apostlen Paulus skriver sådan, for at lovgerninger bliver intet menneske retfærdigt over for ham. For at lovgerninger bliver intet menneske retfærdigt over for ham. Og så fortsætter han, det der kommer ved loven, er jo syndserkendelse. Altså, det var det, som stigen skulle minde dem om. Syndserkendelse. Gud kendte, som sagt, Simons tanker til bunds. Også Simons tanker om kvinden, der var kommet ind i hans hus, og også Simons tanker om Jesus. Hvis den mand var profet, ville han vide, hvad det er for en slags kvinde, der rører ved ham. Jesus ville frelse Simon og de andre farisæere og os. Frelse os fra forkerte tanker om den retfærdighed, Gud kræver, og hvordan et menneske får denne retfærdighed. Og så fortalte Jesus lignelsen om pengeudlåneren med de to skyldnere. Den ene, der skyldte 500 denarer, den anden 50. Og hvis man sådan skal omregne det, ja, så er 50 denarer cirka 2 måneders løn, og 500 denarer cirka 2 års løn. Og Jesus går ind på den her tankegang om den store og lille skyldner. Men vi skal lægge mærke til, at de begge er skyldnere. Selvom der er forskel, og der har været forskel på det liv, som Simon og kvinden har levet, så er der altså også en afgørende lighed. Begge har en gæld, som de ikke kan betale. For det er sådan, at det urene, det onde, synden, det er ikke noget, som kommer ind i os udefra, og som vi kan holde ude af vores liv ved at vaske hænder og holde afstand til visse mennesker, som vi kan med coronavirus. Nej, synden og det onde, det bor alle
dybt, dybt i os. Det bor på bunden af vores hjerter. Det onde begær, de onde tanker, alt hvad der kan komme op. I Jesu lignelse, der fik begge gælden eftergivet. Og Jesus spørger så, hvem der elsker ham, der eftergav dem gælden mest. Og svaret er jo indlysende. Simon er tydeligvis ham med den lille gæld, og kvinden hende med den store. Og alligevel, så er hans gæld måske ikke så lille, som han selv tror. For Jesus peger på det, kvinden gjorde, på kvindens kærlighed, men som Simon ikke gjorde, selvom Jesus var gæst hos ham. Og det, som hun gjorde, det var i den der mellemøstlige kultur, det var almindelig høflighed. Men hun gav med sine tårer vand til at vaske hans fødder. Hun gav ham velkomst, kys og salvede ham med olie. Simon havde forsømt det allervigtigste, nemlig kærligheden. Vi tænker jo ofte på synd, som det er noget, vi gør, som vi ikke skulle have gjort. Men det er også noget, der hedder undladelsessynder. Noget, vi ikke gør, som vi burde have gjort. Og her er kærligheden foretegnet for Simons undladelsessynd. Kærligheden, der er det allervigtigste. Den taknemmelighed og kærlighed, som kvinden viser Jesus, mangler Simon fuldstændig. Det er et spørgsmål, om han i det hele taget havde taget imod den. For til den, der har taget imod Jesu tilgivelse, der lyder de ord, som kvinden fik lov til at høre: gå bort med fred. Til dem, der ikke har taget imod Jesu tilgivelse, lyder disse ord ikke. De må nemlig, fordi de mener, at de er bedre end de fleste, og ikke vil sammenlignes med store syndere som kvinden i dagens tekst, kæmpe videre for at blive helt retfærdige. Men de bliver det aldrig på den vej, de kæmper. Og igen, så kan vi tænke på det her billede med stigen. Hvad skal du gøre? Hvad skal jeg gøre? Jeg skal give op for at blive i billedet. Kravle ned af stigen, af selvretfærdighedens stige, og komme til Jesus, som jeg er, for dernede sammen med kvinden at kunne høre Jesu ord: gå bort med fred. De ord kan jeg nemlig ikke høre oppe på stigen. Dem kan jeg høre, når jeg kommer ned. Derfor handler Gud ofte underligt med os. Det er ligesom, han skubber os ned af den stige, som vi kan føle, at her skal vi op. Her skal vi op. Men Gud skubber os ned. Han gør det for, at vi skal finde nåde. Nåden findes for neden. For Gud har ikke rejst en stige til himlen, men et kors. Nåden findes ved korsets fod. Gå bort med fred. Og det ord, det betyder, som en har udtrykt det, at alt er helt mellem Gud og dig. Alt det, der er slået i stykker, gå bort med fred. Jesus sagde disse ord. Det var ikke bare et ønske. Nej, han sagde det med den dybeste kærlighed. For de kostede Jesus livet, disse ord. For disse ord, det skulle også føre Jesus op på korset, hvor han skulle bære hendes synd. Og så er der jo alligevel forskel på Simon og kvinden. Men det er en helt anden forskel
end den Simon regnede med. Det er den mest afgørende forskel, der kan være på mennesker. Det er en forskel på et menneske, der som kvinden er kommet til Jesus med sin synd, og et menneske, der ikke mener at have brug for Jesus. Det er et forskel på evigt liv og evig død, på frelse og fortabelse. I Nyt Livs blad fra 2019, der er der en prædiken af Frank Jacobsen over den her tekst. Og han siger her, at der var sket noget nyt i denne kvindes liv. Der var kommet noget nyt til, som havde forandret alt for hende. Og så henviser han til det første ord i epistelteksten, som vi lyttede til. Kristus er enden på loven til retfærdighed for enhver, som tror. Kristus er enden på loven til retfærdighed for enhver, som tror. Det skyldbrev, som mig var imod, udslettet er ved Jesu blod. Jeg tror, at Jesus det borttog og nagel fast til korset slog. Har du set, at det også gælder for dig? Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.